Her kommer Dan Andersen! Så sker det, jeg vandet på. Smid jeres trusser og BH. Der er stadig plads i min telefonbog. Jeg ved ikke, om jeg kan få børn. Jeg ved ikke, om jeg kommer langt nok ind. Altså, eller jeg ved ikke, om... Jeg ved ikke, om min hurtigste svømmer er hurtig nok mere. Eller de bare kommer frem til ægget sådan. Min kæreste siger ja til lidt kys, men til sex, der siger hun nej. Min kæreste lukker ikke nogen ind i sit underliv, i hvert fald ikke mig. Så sidder vi inde i biografen, og Nana sidder her. Nana, hun er en skriger. Det er... Ikke i sengen overhovedet, der er det helt, du ved. Det kan vi godt snakke om, at der skal man sgu have lidt erfaring. Ikke for at prale, men der skal man lige kunne høre de der små, fine lyde, hun laver, når man rammer rigtigt. Altså, så man lige ved. Jamen, det er jo, hvor hun, så, hun har et sted, hvor hun siger, så ved jeg, sådan god, når hun siger, Skru ned på varmen, det bliver hot. Rundt omkring skal jeg nok tørre sig af. Selv Ryan Gosling tænker, okay, er det flot? Men det var en dejlig jul. Det har også været en rigtig hård jul, fordi at min kæreste, hun er ude at rejse. Hun er i Australien en hel måned. Hun er dernede sammen med en eller anden fyr for arbejde. Jeg tror ikke, der er noget i det. Og det har bare været også, fordi det var også rigtig svært, fordi jeg kunne ikke komme ud i lufthavnen og sige farvel til hende, fordi at de rejste allerede klokken 3 om eftermiddagen. Og der har åbenbart sådan en, som hun fortalte, der er en eller anden ting med, at der er mange mennesker, som man må ikke have gæster med og sådan noget. Og så det var sådan lidt... Det var også derfor, de skulle sove sammen, fordi så kunne de følges derud og sådan noget. Men det, der er ved det, det er, at hun er jo meget... Altså, hun er helt i Australien, og jeg ved ikke, om nettet ikke når helt til Danmark. Men i hvert fald, jeg har ikke rigtig kunne få fat i hende, så er der ikke... Det der kan... Nanaskat, hvis du hører det her, vil du så ikke acceptere min venneanmodning på Facebook? Så... Bare så jeg kan få dit nye nummer. Det er et nummer, som er helt specielt til alle pigerne herinde i aften. 23, 88, 61, 90, så ringer I bare. Sådan der. Gud!